Pergamonalteret er et monumentalt alter, formodentlig bygget til Zeus og Athene. Alteret og dets riges reliefskulptur blev fundet i 1871 og 15 år senere bragt til Berlin, hvor det i dag kan ses i en delvis rekonstrueret form i Pergamon Museum. Det er et alter, som blev opført i Pergamon nær det nuværende Bergama i det nordvestlige Tyrkiet og blev bygget omkring 180-156 f.Kr. Alteret måler 36,44 x 34,20 meter og har derudover en frise med en længde på 120 meter hele vejen rundt og en højde på 2,30 meter. Alteret er lavet af marmor. Alterets grundplan er rektangulært og består kun af et rum. Ved at følge den lange trappe op findes rummet. Pergamonalteret består af 44 søjleskafter med kanelyrer og derfor også 44 volutter. Det er derfor bygget efter det, der kaldes jonisk arkitekturorden, hvilket nemlig er kendetegnet ved tyndere søjler med en masse tætsiddende kanelyrer og volutter. Alteret består af et reliefsmykket podium, som bærer en jonisk søjlehal, der kun afbrydes på vestsiden, hvor en 20 meter bred trappe fører op til monumentets indre. En søjlestilling i bygningens indre blev aldrig færdiggjort. Alterets relieffriser er hovedværker inden for hellenistisk kunst. Friserne er udført i meget voldsomme og dramatiske billeder og stil, som kaldes den pergamenske barok. Emnet er gudernes kamp mod giganterne, hvilket var et yndet billede på civilisationens sejr over kaos og mørkets magter. Den indvendige frise er 80-90 meter lang og 1,58 meter høj og udført i en helt anden stil. Den viser episoder i helten Telephos' liv med relation til Pergamons grundlæggelsesmyte. Med sin angivelse af dybde, landskab og tidsfølge formodes Telephos-frisen at være påvirket af tidens nu tabte monumentalmaleri. På toppen af taget har vi akroterier, som er et skulpturelt dekorativt element, som her er afbildet ved blandt andet dyr, men også mennesker. I frisen ses emner som gudernes kamp og episoder og helten Telephos' liv. Vi har her en frise med Athene, som står meget oprejst og derfor viser meget overskud. Hun er i kamp med kæmperne, som vi kan se her og her. Det er tydeligt, at hun har meget overskud. Herover har vi guden Nike, som er ved at krone Athene. Alteret har til opgave at hylde guderne og heltene, hvilket alle friserne illustrerer. Og det er også disse guder, nemlig Zeus og Athene, som ofringerne i alteret sker til. Udsmykningen viser tydeligt alterets funktion, nemlig at hylde guderne og deres storhed. Ved at kigge på friserne kan vi se, at skulpturernes kroppe er meget dynamiske. Skulpturerne på relieffet er meget detaljerede og er derfor meget virkelighedstro. Man kan derfor føle skammen og nederlagene i giganternes ansigter. Det er en meget dyb relief, som i forgrunden har Athenes kamp, mens der i baggrunden flyver engle rundt og en slange, der vikler sig rundt om benet på giganterne. Dertil ses det på Athenes tøj, at det falder om hendes krop, på samme måde som det ville gøre, hvis et menneske i virkeligheden var i bevægelse. Dette kan vi perspektivere til den hellenistiske stil. Den hellenistiske stil er kendetegnet ved at indeholde meget voldsomme bevægelser. Desuden bliver der tit i kunsten hyldet heltene, hvilket også er kendetegnet her. Dertil er skulpturerne meget overproportionerede og større end normalt. Skulpturerne viser også tydelige følelser, hvilket også er tilfældet i vores, hvor vi kan se giganternes nederlag tydeligt fremstå i deres ansigter. Dette er meget kendetegnet for den hellenistiske barok, som benyttede meget patos og detaljerigdom. Vi synes, at alteret virker meget overdådigt, storslået og detaljeret. Vi synes også tydeligt, at alteret kan fortælle os noget om menneskets vilkår i tilværelsen i den her tid. Alteret viser tydeligt, at vi har talt om et samfund, hvor man ser meget op til guderne og dets helte. Derfor er det også dem, der er i fokus både i arkitekturen og i kunsten generelt. I dag er vi nok ikke så enige i det livssyn. Der sker også en ændring i det, der kendes som romertiden og dens eftertid,
hvilket er det, som efterfølger hellenistisk tid, hvor man begynder at sætte mere fokus på individet i stedet for, og også begynder at afbilde normale mennesker i kunsten. Og man går derfor lidt væk fra tiden, hvor det kun er guder og alle heltene, som er i fokus i arkitekturen.